Hej, mit navn er Maria, og i dag skal jeg fortælle jer lidt om kantiner. En kantine ser sådan her ud, og den har rigtig, rigtig mange navne. Det kaldes en stålbak, en gastronom, en gastrobak eller bare en stålbak. I kender det nok fra rigtig, rigtig meget køkkenudstyr. For eksempel fra jeres kantinekølere eller fra jeres kølebord. Her der har vi en skuffe, hvor der er plads til en hel gastronom. Og hernede, der kan I se, også en hel gastronom, der har vi bare taget nogle mindre størrelser, så det stadig fylder en hel gastronom. Herinde i lågen, der er der også plads til en hel gastronom, som I kan se her. Og normalt, så kommer de jo i riste, men der kan I altså også bruge jeres stålbakker. I bruger nok også rigtig meget i jeres ovne til at lave mad i, og ellers så har vi det også over i køleskabet, hvor der også er plads til gastronomer. Her der kan der så være to hele gastronomer på samme række. Men som sagt, en gastronom, det er den her, det er en hel, og det er standardstørrelsen. Og de findes jo i et hav af størrelser. For eksempel, hvis vi kigger her, så kan vi se her, der sidder der en halv gastronom. Det betyder, at den er halv størrelse af en hel gastronom. Her ved siden af, der kan I se, der sidder en tredjedel gastronom, og det er fordi, at den kun fylder en tredjedel af en hel gastronom. Inde på vores hjemmeside, der har vi lavet en guide, hvor I kan få et bedre overblik over alle størrelserne, og hvordan det hænger sammen i forhold til en hel gastronom. De fås i mange forskellige højder, som vi kan se herover. Det er bare et lille eksempel på de højder, der findes. Men det kan I også se i vores guide, hvor mange forskellige højder de kan fås i. Ellers så gastrobakker, de fås i mange forskellige versioner. For eksempel har vi den her, som er med huller. Den kaldes også en perforeret kantine eller gastrobak. Den sætter jeg lige herned. Og man kan også få dem i for eksempel i plastik. Man kan få dem i bakker, hvor de er teflon belagte. Og man kan selvfølgelig også få dem som en helt normal bageplade. Til de her kantiner, der følger der også nogle love til. Det her, det er vores standardlove, som nemt kan lægges på. Udover det, der har vi også fundet nogle transportlove. Det ser sådan her ud og har en silikonkant, og det gør simpelthen, når man sætter den på, at der kommer en form for vakuum ind i, og sådan så maden den ikke falder ud under transport. Og nu et helt andet låg. Det er sådan et lille silikonlåg her, til en sjettedel godt nok, men det er meget nemt, man trækker det bare ud over kanten, og så sidder det fuldstændig fast. En anden ting, vi kan få, eller som I også kan købe i vores webshop, det er tværstiver, eller tværribbe. Dem kan I se her. De ligger lige her. De fås hos os i fire forskellige størrelser. De fås i en hel gastronom, i en tredjedel, i en fjerdedel og i en sjettedel gastronom. Vi har også to typer af dem, og den ene, den ser sådan her ud, hvor at der ikke er klips på. Den anden, der er klips på, og den vil jeg vise jer, hvordan virker. På det her vandbad her, der har jeg opstillet lidt, og her, der er tværribben, eller tværstiven, med klips på. Og den ser sådan her ud. De er normalt, når man lægger en tværrib ned i, så sidder den lidt løst, fordi hullet her kan godt variere lidt fra maskine til maskine og buffet til buffet. Men hvis man gerne vil have, at de sidder lidt mere stabilt, når man skifter gastrobakken ud, så kan man tage de her clips ud, sådan her, og så sætte den ned i, sådan her. Så sidder tværribben lidt mere i spænd, og det er super smart. Ja, det var det.